Lukas Strymmel, ja, han udgik af det heat her, fik altså ikke meget ud af det. Sine reservechance. Sympatisk kører Lukas Strymmel. Vi har nævnt det så mange gange før. Han havde de der forfærdelige styrt i 2003, og han lå det bremsede hans karriere. Det gjorde det. Han lå nummer 2 i VM-sammenhæng på et tidspunkt, og var jo suverænt godt kørende. Og så fik han en ordentlig en på hatten. 2 gange. Første gang i Cresco, og så kort efter i Grand Prix-kvalfinale i Poole i England, hvor han styrte. Jeg glemmer aldrig billederne med ham og Peter Carlsson, hvor de ligger filtret ind i trådnet. Heat nummer 15. Ja. Heat nummer 15. Simon Stedd rød, Walasek blå, Karpov hvid, Zetterstrøm gul. Oj. Karpov slænger noget i valsen. Det er Simon Stedd forrest. Zetterstrøm prøver at gå langt ud. Zetterstrøm med gul hjelmfarve. Soto. Men han holder meget godt på. Simon Stedd har ikke så meget at køre for mere. Har bestemt heller ikke haft nogen god aften. Ligesom Chris Harris. Ja, man kan sige Karpov og Zetterstrøm skal nok have en heatsejr her, eller en anden plads for at have en lille chance. Zetterstrøm kører godt derude. Han er langt op i banen, og nu kører han forbi Simon Stedd. Flot kørt. En omgang tilbage nu. Zetterstrøm er godt op i banen og kører. Og det ser godt ud for Soto. Han kommer altså op på 8 point, hvis han kan holde den hjem her. Og er stadigvæk inde i kampen om de her top 3 placeringsmuligheder til næste års Grand Prix-serie. Zetterstrøm vinder. Svensk igen. Magnus Zetterstrøm 3 point, så var det 2 point til Simon Stedd. Et enkelt point til Andrei Karpov. Og så 0 til Czekos Walasek. Zetterstrøm ude fra bane 4 i den gule hjelmfarve er helt ude af billedet der, og det er altså Englands Simon Stedd, som igennem nogle årrækker har været en af englændernes store håb, men han har altså ikke formået helt at kunne slå igennem. Og det kniver altså også for ham her, og vi må jo også erkende for Simon Stedd. Selvom han kører et ganske udmærket heat her, så lykkes det altså ikke for ham at komme med i Grand Prix-serien næste år, men manden i gul og ryg nummer 5, Magnus Zetterstrøm, han er stadigvæk inde i kampen. Det er han. Kom jo til Grand Prix-serien med Grand Prix-finalen sidste år i Coventry, sammen med Jaroslav Hampel og Chris Holder. De har faktisk alle 3, der kom igennem sidste år gennem nåleøjet, gjort det meget fint i årets Grand Prix-serie. Her har vi Soto sammen med danske tuner Flemming Graversen. Nej, det var det ikke. Det ligner ham lidt bagfra. Jeg ved, Flemming